Daniel, tillykke med det byen. Hvordan var det? Jamen, fantastisk følelse. Altså, jeg tror lige, jeg skulle bruge de første 5 minutter på lige at sluge hele alle omgivelserne til mig. Men ellers det føles egentlig bare helt naturligt. Så. Hvad var det for en kamp at spille? Der var jo en masse redninger for dig af, og en masse aktivitet i kampen. Jamen altså, vi ved jo, at Nordsjælland er et hold, der godt kan lide at spille meget, specielt i dybden og kombinationer og sådan, så vi er jo godt klar over, at det har været i små rum og ned bag bagkæden og sådan, så det er egentlig mest fokus på måske at komme ud og være offensiv på de dybe bolde. Du havde mange redninger i dag. Hvilken en synes du egentlig, der var bedst? Nok det er den, jeg tager op mod højre side. Øverst i mål, tror jeg. Ja. Er det ikke en god en at gå på sommerferie på, den her? Jo, den glæder jeg mig for.